Tak skal I have. Og velkommen til min meget akustiske afterburner-koncert her i København. Er I spændte? Yeah. Det er jo egentlig, jeg ved, overraskende lidt om, hvad der skal foregå sådan en aften som i aften, og det er der egentlig flere grunde til. For det første så har jeg på fornemmelsen, at lige netop sådan en aften her, der sidder jeg jo nok overfor et meget erfarent publikum. Måske endda et kredsent publikum, forestiller jeg mig. Det her, det er sikkert ikke jeres første koncert med mig. Det er nok et publikum, der, hvor måske de mest kendte numre sådan er lige på nippet til at hænge lidt ud af halsen måske. Altså, et publikum, der går i barn, hvis jeg spiller Room with a View. Eller hvad? I hvert fald så er jeg med på den værste. Hvis I har lyst til at grave lidt tilbage, så synes jeg ikke, at I skal holde jer tilbage fra at råbe nogle requests i aften. Er I med på det? Ja. Fedt. Så vi spiller uden setliste, og så ser vi, hvad der sker. Og en anden grund til, at jeg ikke helt ved, hvad der skal foregå, det er, at jeg har lovet at fortælle lidt om turnélivet. Og jeg er jo ikke taler, så det kan sådan set bære hen i alle mulige retninger. Og jeg ved ikke, om jeg bliver ramt af ammehjerne, som jeg ellers har været meget forskånet for på den her tur. Men det problem, jeg løber ind i, når jeg skal fortælle om turnélivet. Nu har vi jo været afsted i 5 uger, tror jeg det er, i Tyskland og Østrig og Schweiz, og nu her til sidst i Danmark. Det er, at det er faktisk ikke nemt at fortælle om. Jeg ved ikke, om det er fordi, at man bliver så fuldstændig bombarderet med indtryk, at det til sidst bare bliver sådan lidt til en sovs. Jeg har i hvert fald oplevet det mange gange, når jeg har er kommet hjem fra turné. Jeg har måske været væk i 3 måneder, altså mens jeg for eksempel boede i London, og så rejste rundt i verden og fra storby til storby, og så kom jeg hjem til Aarhus, og mine forældre satte mig ned i sofaen og kiggede på mig med store, forventningsfulde øjne og sagde, hvad så? Vi satte dig af nede ved toget. Hvad skete der så? Og jeg hørte det så mange gange, og hver eneste gang har jeg bare siddet til. Tja, hvad skete der egentlig så? Det samme, når jeg så har siddet hjemme ved en veninde, og hun har så berettet, hvad hun har oplevet i de 3 måneder. Der er jo simpelthen ingen grænser for, at hun både har begyndt at gå til Zumba og har mødt nogen fra gymnasietiden til en eller anden koncert. Og der er bare sket så meget. Men hvad med dig? Altså, du har været på turné i 3 måneder. Hvad så? Hvad har du oplevet? Det er altså, den ene dag, den tager sådan lidt den anden, og det der hæver sig op over det, det er de der relationer, man får til de mennesker, man har omkring sig. Det er jo den store erfaring, jeg har gjort, når jeg har rejst rundt på den her måde, at det er altså ikke mere spændende, end de folk, man oplever det sammen med. Men jeg må se, om ikke jeg kan prøve at få det skilt lidt ad i aften, og trods alt fortælle lidt om, hvordan det er sådan helt praktisk, og hvor lavpraktisk, uden at det forhåbentlig bliver alt for lavpraktisk. Lad mig starte med en sang. Og hvis ikke der er nogen, der allerede nu har et brændende ønske. Stains. Den er hørt. Så vil jeg starte i den bløde ende her. Hvis der overhovedet er en hård ende, det er der jo nok. Så der er den som jeg. So you've messed it up. Don't know when to start. Said more than enough. I've touched you where it hurts, and I know I'm not the first. But please don't make it worse. Don't be so hard on yourself. Take it out on someone else. Say my name any way you please. Just use me. Look me in the eye.
to see you smile. And I know how hard you try. Don't be so hard on yourself. Take it out on someone else. Say my name any way you please. Yeah. A soft light in the morning, it'll all look right, and you won't have to hide. Don't be so hard on yourself. Take it out on someone else. Say my name. Use me, yeah, yeah. Use me, oh, use.